Hej, mit navn det er Helle Heiberg. Jeg vil høre, fordi jeg kommer nemlig fra Heiberg Malerier. Jeg har et maleri her til dig. Det er med 200 og en paraply. Det er sat til 5.000. Er I interesseret i det? Det ved jeg nu ikke helt. Jeg er ikke lige den der kunstnertype. Hvis jeg nu siger, at det er en af mine bedste malerier, jeg nogensinde har lavet. Jeg er faktisk ikke interesseret. Det der med malerier, det synes jeg, det er noget dårligt noget. Ved du jeg hvad? kan bedre lide, at man stopper en guldfisk op i en blender. Det er mere originalt. Ved du hvad? Jeg er ikke sådan en god forretningskvinde, så du får lige min mand. Okay. Ejler! Ejler! For helvede da. Ja, det er Ejner. Jeg var du taler med Frank. Det var din kone, der ringede op angående et eller andet maleri. Ja, det er rigtigt. Det er sådan en maleri. Det har en ramme, og så er det malet med farver, jo ved. Og jamen, så er jeg er ligeglad. Jeg er ikke interesseret i det. Hvorfor i helvede ringer I det? Jamen, det er fordi min kone, hun har jo det der. Hun kan ikke sælge sin maleri. Jeg er ligeglad med din kone. Jamen... Jeg sagde, at hvis du skal sælge noget kunst til mig, så skal det være en guldfisk proppet op i en blender. Jeg gider ikke det der tøseri med malerier. Det kan jeg kraftedeme gøre bedre med min egen røv. Så det du siger, du vil have et maleri med en guldfisk i en blender? Nej, det er jo ikke det, jeg siger. Jeg siger, hvis du tager en blender og tager en guldfisk og putter den ned i blenderen og blender lortet, så vil jeg fandme gerne købe det. Ved du hvad, jeg kan faktisk ikke lide den måde, du snakker til mig på. Hold da kæft for helvede. Det er sgu da dig, her din lille lortekone, der ringer til mig for at sælge et eller andet skide maleri til 5.000 kroner. Et billede af 2 små lortehunde og en paraply. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Jamen... Ved du, hvad du kan? Ved du, hvad du kan? Du kan tage det maleri og proppe det op i røven på din kone. Farvel. Ja, det er Frank. Hvad nu? Ja, goddag. Snakker jeg med Frank Hilefeldt? Ja, det gør du. Er det der med lidt lortemaleri igen? Det er det nemlig. Men jeg vil bare lige sige, inden du smækker røret på, som du sikkert har i tankerne lige. Ja, hvad? Så skynd dig lidt for helvede. Ja, men det er nemlig fordi, at mit navn det er Arne Fugl. Og jeg vil bare sige, at du er med i Radio Lyserød, som er lokal radio her i byen. Det er kraftedeme ikke en telefonjoke. Jo, det er det nemlig. Det er svedigt, du. Ved du, hvem der... Jeg sagde med jeg er sgu lige slukket for radioen nu. Jamen... Ej, for helvede. Jeg har lige hørt dig i radioen og det hele. Hold kæft, mand. Det er fandme i orden, det der. Ja, ved du, hvem der har vendt dig ind? Som dig? Ja. Det er sgu din søster. Nej, er det Dorothea, den satan? Ja. Ja, hun skal sige med nogle slag i aften, skal hun. Ja, men det glæder vi stadig om, da. Ja, det er i orden, da. Farvel. Farvel, du.